2, 4, 6, 8, 10. Det er nok skønt, at de andre kommer ud, hvis vi skal have det. Men er vi enige om, at jeg starter det, tager den første, pakker den ud ind i munden? Så skal du væk med det hele, og så skal du vise. Så skal jeg spise den, og så skal jeg vise op til kameraet. Ja. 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 Så bare når du er klar. Nej, ikke nu. Han slukkede. Altså hvis det går helt galt med den første jo, så kan vi jo altid starte forfra. Ja. Altså hvis din oppakning går helt galt, ikke? Ja. Ja, det tror jeg nok ikke. Altså er det ikke bare... Måske skal du lige have lov til at pakke en op, bare lige for... Ej, det ser så. Ellers så tager vi det bare om med den første. Helt op. Det er også svært. Det er meget svært at pakke en færdig og Ja. Men jeg starter der, ikke? Ja. Og så tager den første. Du starter den derovre. Ja. Men får I det der med? Ja, ja. Ja, den er bred. Den er fish eye. Jeg gør. Ellers har vi dobbelt op her. Ja. Okay. Er vi klar? Ja. Ja. Stop. 6. Det var Det var det, jeg sagde. Jeg kunne ikke med 6. Det lignede ham amerikaner på videoen. Det gik sindssygt langsomt, det her. Det er det, jeg Jeg tager den der. Hvorfor gik det så langsomt? Så var du sjov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, og så den 6. Her var han 3. Man har ikke engang lov til at nyde mere. Jeg mangler 3 mere, for at komme op og slå det. Bare det her ene i munden knipser bare helt vildt. Du kan slå mig. Prøv det.